hurra, den skulle var bra. Hurra, hurra, den skulle var bra. Han skal leve, han skal leve, han skal leve. Høj, hurra. Hurra! Tre korte, og bliver han nok en lille. Jakob Lækkelille. Hurra! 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 Og så er det Lange. Hurra! Og så er det korte. Og så yndig ser han ud. For han er så ung, og så yndig ser han ud. Ham kan vi lide. Ham kan vi lide. Ham kan vi lide. Han skal ikke lade sig ramme. Lige med det samme. Så bliver han nok en lille. Men der skulle da ikke give bajer endnu, han! En lille. Op med Jakob! Skål, Jakob! Skål! Op med håret! Nu kommer Så skal vi høre nummer 5. Nej, vi skal høre om 14, Jakob. Nummer 14. Hold nu kæft med det der nummer 15, mand. Det kommer fordi, jeg ved, der ikke er en, der hørt den. Jonas. Giver en. Lina, jeg kan ikke drikke det her. Hvad laver du, Mie? Jeg kan det. Det er Sommersby. Du se det, Jonas. Ja, herligt. Og det ser ret sjovt ud, Frederik. Ja, det var hvad? Var der noget sidder? Det vil sige... Nej, Ulle tykker sig. Hvad siger du? Ja, det kom ind. Jeg har gjort noget.